Maja. Du kan se mine piger. Det er nogle rigtig fine streger, du har tegnet. Streger? Ja. Nej. Det er da bare streger. Nej. Men hvad er det så? En pige, der hænger sig. Nej, det er det ikke. Jo. Det er en rigtig fin pige, der hænger sig. Ja. Du skal i seng nu. Nej. Jo, du skal. Kom så. Nej. Jo. Du skal tage dem her. Det er ikke sådan her. Det er ikke sådan her hvad? Det er ikke sådan, jeg skal dø. Du dør altså heller ikke af dem. Den vil jeg gerne have, den der. Dit kram. Så skal jeg have 40 euro tilbage. Ja. Ej, hvor er det? Hej. Hvad er du har fundet der? En knude. Det der, det er altså ikke en knude. Jo. Det er sådan her. Ja, det er, det er sådan her. Ja, den kan være. Du er med, ja. Robot, kom ja. Nu. Jeg er på vej. Jeg snyder ikke. Prøv, jeg så hende sidde og tage penge. Nej, det var det min egen penge. Fra, ja. Jeg vekslede dem. Nej, hun gjorde ej. Hun tog 500 kroner. Du kan se, at dem ligge der nu. Nej, det er 10. Nej, nedenunder. Fuck.